Øj, øj, øj. Hvad er det for en fisk? Hvad er det for en fisk? Det er en proteinfisk. Holy shit. Hvad fanden? En proteinfisk. Go. Nå, hvad er det? Hvad er det for en fisk? Det ved jeg ikke. Det er en proteinfisk. Og jeg tror, jeg skulle en ny art. Lad os lige få den om. Jeg tror, den er vanvittig. Fuck, den er vanvittig. Holy shit. Proteinfisk. Det er en proteinfisk. Den er vanvittig. Det er en proteinfisk. Jeg vil få den af. Det er en proteinfisk. Den er vanvittig. Okay, lad os lige få den ind. Jeg ikke få den af. Ja. En proteinfisk alle sammen. Hvad er der i? Sådan der. En proteinfisk. Lad os lige åbne inden jeg på den. Sådan der. Sådan der. Det er en proteinfisk. Easy. Hvad er der i? Hvad er der i? En proteinbar. Der er meget vand i. Er I klar? Han spiser en proteinfisk. Wow. Svar.